bag ved lokalet, der står en stor buddhafigur, eller der kan stå nogle tag. Faktisk komme ind i en skærsiltring. Man kan se, hvordan overledes mennesker er flinset i fuldstændig stumper og stykker og hænger på de værste leder og kanter. Det er jo så den her kulturafsmitning, der er, at man vil fortælle folk, hvis det nu er sådan, så man ikke opfører sig, så står der jo altså bål og brand til en. Der er også tanker om, hvad er det egentlig, at der sker. Men ellers det, som munkene laver sådan et sted som det her, det er, at man har en hel masse studenter. De studerende, det er de unge mennesker, og de kommer her for at lære noget om livets sandheder, hvad så end sandhed det er. De kommer for at lære noget om almindelig grunduddannelse, og på klosterne har man flere steder, hvor man simpelthen lærer, hvad der er at lære af ganske fornuftige og almindelige ting, som vi kender til. Derudover tager man selvfølgelig også naturligvis den almindelige grundtanke i, hvordan omledes man skal opføre sig som menneske. Noget af det, I også kan se, som jeg talte om i går, det er, hvis I ser heroppe, så kan I se, der er det 8 hjul, at der er der. Og I kan se, der er 2 hjorte. Det fik jeg ikke talt så meget om i går, fordi Buddhas liv er jo lidt længere, end man sådan lige kan klare på så kort tid. Det er vores guide, som skal være med os de næste lille uge heroppe i Læge, og Mr. Lobsang. Hallo. Alle farver, som I ser sådan nogle steder som de der, det er naturfarver. De har ikke en ICI, var ikke opfundet dengang af Sankar. Sankar is around 1600, right? Yeah, Sankar? Yeah, when was it founded? This one? Yeah. I skal bruge benene lidt og finde en lille sti, og så træsse stille og roligt derudad. I kan også se, lige for at sige det, der står altid sådan en flagstang her midt i. Og I kan se, at flagene hænger altid uret rundt om et bedemølle. Man går aldrig den anden vej rundt. I vil så se, når vi går ned ad stierne dernede, når I så lige pludselig ser en bedemølle, så er der en lille sti rundt om mig. Folk, der er kommet til klosteret, har fået en opdragelse i klosteret. Efter de har fået en opdragelse, så er de taget ud i det almindelige liv. Opfører sig som almindelige mennesker, og måske oven i købet er blevet forbrydere. Så går de ind i klosteret igen, for der kan lovens lange arm ikke hente det. Hvad er væsentligt i livet, og hvad er ikke væsentligt? Det er det, det sådan set drejer sig om. Allá encima la mamá Mamá ya está. Vamos a ver. Ya está.
Fotograferer du? Eller kan jeg gå forbi? Vil du tage billeder af mig? Bye. Det er nok bare vandring. Nej, det er det ikke. Det er et isstadie, hvor danske studerende kommer op og spiller ishockey om vinteren. Nå. Så det har han lige, ja, æve vinter kommer der. Danske studerende spiller ishockey heroppe. Men det er når vandet er. Det må være noget højere i hvert fald. At man miljømæssigt får den bedste funktion ud af andre systemer. Så står der en krukke til at lave smør til smørtid. Der er vandkrukkerne er der. Det bliver mindre og mindre. Ja. Ja, jeg fik den på Lars Olsen. Det jeg troede. Der er noget, du ikke vil forstå. Jo, fordi det har været nødt til at købe. Jamen, det er jo kun penge. Det er da typisk smør. Ja, der er ikke så meget for. Nu er jeg nødt til ikke at stå langt for nogen, så får vi skylden på nogle andre. Ja, kom nu. Ærligt. Det er familiens brudkjole, ja. Ja, det er jo koraller, røde koraller. Turkiser koraller findes her, fordi det er havehavbundet. You can get like the